Hej, mit navn er Michael, og jeg er 24 år gammel. Jeg er fra Sønderjylland, og jeg er hands on Zanzibar. Jeg har valgt hands on Zanzibar, fordi jeg kunne godt tænke mig at komme ud og være frivillig. Og samtidig med det, så havde jeg et ønske om at også prøve at opleve fællesskabet på en højskole. Så undersøgte jeg det nærmere, og fandt ud af, at på Zanzibar Højskole, der har de hands on programmet. Hvor man er ude og være frivillig, samtidig med, at man egentlig går på højskole. Så tænkte jeg, det er lige mig, så vil jeg lære mig til det. En normal hverdag på hands-on Zanzibar, den består selvfølgelig af, at man vågner op. Så er der mange, der laver morgentræning, hvorefter der så er morgenmad. Så vil du som regel skulle forberede noget undervisning, for så senere skulle ud og undervise på henholdsvis partyskole eller bedjuskole, som er to skoler, der ligger i to byer, der ligger lige op og ned af højskolen. Derudover så vil du som regel have noget swahili, så noget sprogkundskab, og du vil have noget kulturforståelse. Så det er sådan en god kombination af, at du kommer ud selv at prøve at være lærer og være frivillig ude i en skole, og så at du selv får flere og flere redskaber og en øget forståelse for kulturen, hvor du så bliver en bedre underviser. Den fedeste oplevelse har nok været de lokales imødekommenhed. Så de lokale, de er rigtig, rigtig glade for at snakke med en og høre, hvor man er fra, hvem man er, hvordan kulturen er der, hvor man kommer fra, og hvordan vi er så forskellige. Så altså, de er virkelig søde. Børn, der falder i søvn i skolen, sådan de sidder og sover, uden man sådan bare kan vække dem ved at ruske dem. Det er nok helt klart den største overraskelse. Det var slet ikke forventet. Så der er helt klart nogle overvejelser i ens undervisning også, hvor man skal tænke på at få sådan mere alle med og aktivere dem. Jamen, altså jeg havde den forventning om at få altså et tæt fællesskab med en masse andre unge på højskolen. Og så havde jeg selvfølgelig den forventning om at komme ud og være volontør, altså være frivillig. Og prøve at undervise børn og unge, og måske endda også voksne, som havde en helt anden kultur, end vi selv har. Helt sikkert, at det gør, fordi vi er, altså en af mine bekymringer var meget, om vi kom til at være isoleret som hands-on fra selve højskolen. Og det synes jeg, at de har været rigtig gode til fra ledelsen og lærerne at gøre, til vi ikke gør. Altså til vi er hele tiden en del af højskolen, på trods af, at vi har et lidt andet program. Så selvfølgelig også forventningen om at komme ud og være tætte med de lokale og komme ud og undervise på skolerne. Det er jo klart, at det også har været en forventning, og derfor altså, så er vi også kommet ud, og så bliver den forventning også indfriet.